Sonny Nattestad, vi vinder 2-1 i dag over Nykøbing efter en fuldstændig vanvittig afslutning. Kan du lige prøve at tale os igennem de sidste minutter af kampen? Ja, det er fedt bare at vide, at jeg skulle komme ind, og jeg skulle op i angrebet, som jeg ikke er vant til overhovedet ikke. Men vi var bagud 1-0, og så skal vi have nogle mål for at kunne i hvert fald få et point med hjem. Så er det vigtigt, at Argon lige fik et mål også, så jeg kunne hætte den ind til sidst. Så det var rigtig super. Og så kommer der et rigtigt journalistspørgsmål, men hvordan var det ligesom at se den bold gå ind? Hvad går det igennem hovedet på en, når den sejler ind? Jamen, jeg ser den ikke gå ind. Det er det. Jeg tror, jeg vender ryggen til, lige da jeg hætter bolden. Men selvfølgelig, det er fantastisk, og jeg er rigtig glad for gutternes vegne også, og også for mig selv næsten, og alle trænerne og alle rundt omkring klubben. Så det er rigtig godt tilfreds med. Og så fik du jo også debut i dag. Hvordan var det? Ja, det var super, men selvfølgelig ville jeg hellere spille en hel kamp, eller spille forsvaret, end at spille angreb, men selvfølgelig, jeg har været lidt skadet og været lidt syg og sådan noget, så det har taget noget tid, så håber jeg bare, at jeg kan holde mig frisk og skadefri, så skal jeg nok komme til at spille flere kampe, men selvfølgelig op til træneren. Og så skulle du holde debuttale inde i omklædningsrummet efter kampen, kan du ikke lige prøve at fortælle, hvad du siger til drengene derinde? Nej, jeg siger bare, at jeg er rigtig glad for at være, og det har taget rigtig godt imod mig. Ja, det var sådan set det, og jeg håber bare, at vi kan få nogle fede oplevelser sammen i de kommende kampe, og så håber kan vi se tilbage på det positivt, når vi går i sommerferie. Tusind tak for det, Sonny. Det var slet.